Så det overordnede emne, det er Danmark i slutningen af 1800-tallet, det vil sige under den litterære periode, det moderne gennembrud, og herunder har jeg så valgt at arbejde med sociale vilkår på landet. Okay, problemstilling og opgaveformulering. Så problemstilling det er, hvordan var de sociale levevilkår for den laveste sociale klasse under det moderne gennembrud? Og det er så det min opgave besvarer, og det samme med opgaveformulering, som er en specificering af problemstillingen. Og det bliver så besvaret i rapporten, og ud fra det har jeg så fundet frem til de vigtigste konklusioner, jeg vil præsentere her. Så livet for husmændene og landarbejderne, som var den laveste socialklasse under det moderne gennembrud, der foregik i perioden fra 1870 til 1890, sådan cirka, var præget af meget fattigdom, hårdt fysisk arbejde, udbredt sygdom og politisk marginalisering. Det kommer til udtryk i både den danskfaglige kilde, som er Knokkemand af Henrik Pontoppidan, og den historiske, som er En husmands erindringer af Marinus Langeland, hvor der er rigtig stor fokus på det her hårdt fysisk arbejde, men alligevel ikke formår at bryde den sociale arv, grundet de sociale og økonomiske strukturer i samfundet på det her tidspunkt. Derudover var kvinders rettigheder også meget begrænsede, både på grund af samfundsstruktur, men kultur og normer, som fastholdt med de her traditionelle roller, som var i hjemmet. Så litteraturen belyser også, hvordan mennesker bliver påvirket, og hvilke konsekvenser det har, de her samfundsproblemer. Især den historiske kilde er en personlig beretning, som fortæller noget om, hvordan en husmandsfamilies liv var, præget af håb og kampe, og snakker mere til en følelsesmæssig appel, altså patos, end en almindelig historisk kilde vil have gjort. Der har også stor relevans til nutiden, som jeg vil komme ind på senere. Materiale, så jeg kom ind mellem tre forskellige kilder og en statistik. Jeg har valgt en historiekilde, en dansk kilde og statistikken, og det har jeg gjort, fordi at det giver et godt nuanceret billede på perioden og emnet for husmændenes liv især, men de er også gode, fordi at de har en god kontrast med synsvinklen og fokuserer på forskellige ting. Så dansk kilden er socialrealistisk fiktion, som fokuserer på de strukturelle udfordringer og uligheder, der var i samfundet, hvorimod at historiekilden er et tilbageblik og meget personlig og lægger mere op til refleksion. Så er statistikken herovre, selvom det er et meget lille udkast omkring sygdom blandt gårdmandsbørn, det er de rige, og husmandsbørn, som er de fattige, så viser den også ulighed i en anden dimension, end ren kapital gør. Så har jeg også taget nogle statistikker med fra Danmarks Statistik for at bruge en perspektivering, så man kunne se, hvordan forholdene var dengang, og hvordan de har trukket tråde til nutiden. Hvor vi stadigvæk kan se, at der er en markant ulighed. Så jeg har glemt alt det her. Okay, kontekst. Til konteksten, der brugte jeg for eksempel Gyldendal til indledning, for ligesom at få noget baggrundsviden, for at se, hvilken periode det her var udsprunget af, som var romantikken. Og så visuelle faktuelle kilder, som for eksempel mit forsidebillede fra Arbejdermuseet, brugte jeg til at det også belyser det her arbejdsvilkår og levevilkår allerede fra det første håndsindtrykket og lægger mere op til refleksion og fortolkning. Så arbejdsproces. Jeg starter med at nærlæse de to kilder for ligesom at identificere de vigtigste temaer, som er arbejdsforhold, levevilkår og fattigdom. Så fandt jeg ud af de ligheder og forskelle, der var, for at jeg kunne se nogle flere nuancer i husmændenes liv. Og så besvarede jeg problemformulering undervejs ved at kigge på de kilder og fakta, jeg arbejdede med. Og så fokuserer jeg også meget på troværdigheden og perspektiv, som især den historiekilde kan have, når det er en personlig beretning, så har det jo en høj grad af subjektiv vinkling, hvorimod at officielle statistikker kan give en mere overordnet indblik i de tendenser, der var på det andet tidspunkt. Så fagenes metode. Som sagt til konteksten, som var indledning, der brugte jeg kvalitative metoder i form af artikler, og de kvantitative metoder består af data og statistikker. Hele metoden er induktiv, der er ud for konkrete data drager generelle konklusioner. En af lighederne er, at de begge to analyserer og fortolker tekstens betydning, budskab og fortællerens intention, og derudover så fortæller det også rigtig meget om samfundsforholdets struktur. En af forskellene er, at i den danskfaglige kilde fokuserer de rigtig meget på de litterære og sproglige virkemidler, hvor jeg især har fokuseret på sprogbrug, stil, fortællestruktur og symbolik, hvorimod at den historiefaglige kilde går mere op i validitet, troværdighed, kildekritik og baggrund for hele den her tidsperiode og samfundsstrukturerne. Og derudover så er danskkilden også fiktiv, hvor at historiekilden er faktuel. Så perspektivering,
Så selvom det her det foregik fra 1870-1890, og vi så rigtig store klasseforskelle dengang, så ser vi dem altså stadigvæk. Den sociale arv er blevet markant nemmere at bryde, altså den sociale mobilitet er steget, men det er dog stadigvæk svært. Så ifølge Rockwool-fonden, så er folk, der kommer fra fattige mennesker, har langt svært ved at opnå en bedre uddannelse, et godt job og har et generelt dårligt helbred. Og det samme siger Sundhedsstyrelsen i forhold til livsstilssygdomme, som er markant udbredt hos fattige mennesker, og levealderen er 5 år lavere for mænd og 9 år lavere for kvinder, som er fattige. Så det er jo også en markant forskel. Og i Marskovs behovspyramide, som vi også har inddraget i opgaven, så viser det, at hvis de basale behov ikke er opfyldt som økonomisk sikkerhed og helbred, så er det rigtig svært at udvikle sig socialt og personligt. Og i teksten er der også meget fokus på boligforholdene, som er kummerlige og dårlige, og det samme ser vi i Danmark, de er selvfølgelig klart forbedret, men hvor at folk de strømmer sammen i eksempelvis ghettoer. Skatten, som blev indført i 1903, altså indkomstskatten, er steget fra 4,5% til 44,9%, men vi ser altså stadigvæk en stor ulighed i generelt i samfundet. Og velfærdsstaten er under stor politisk debat i forhold til, hvad den opfylder af ting, og om den, Og det samme med integrationspolitik og overførselsindkomster. Okay, det var lidt meget men ja. Det var lidt fint.